Lovisa nærmede sig mændene, som stod med konjak i glasene. Nervøsiteten fik hende til at trække vejret overfladisk. Uroen klædte hende ikke, men følelsen var håndgribelig. Der var gået 4 måneder, siden hun sidst havde talt med ministerne. Hun rystede på hovedet, som om hun viftede den ubehagelige følelse væk. Det galt om at føre sig selvsikkert frem. Hendes far havde altid sagt, opfør dig, som om du ejer rummet, og så vil ingen tvivle på dig.